Vi skal afsted med den her kombicamp en uge og være på tur, og vi glæder os rigtig meget. Den har stået her hjemme i vores indkørsel her over weekenden, og så er skrædet til, vi skal afsted. Vi har haft tid til at gå og pakke den og puttet alt vores campinggear ind i den her. Der er alt, hvad vi skal bruge til en uge til to mennesker. Fordelen ved den her, det er jo, at den har en tilladt totalvægt på 750 kilo. Så en kombicamp her, den kan have en hel uges campingliv herinde i, men den vejer kun 750 kilo. Og det betyder jo også, at den kan trækkes af de fleste biler. Og det er jo det, vi har prøvet at tænke os at prøve den her gang. Fordi normalt er vi jo stadig i vores egen bil, vores kæmpe store jumper, men det skal vi ikke den her gang. Den her gang skal vi prøve den her Tesla 3. Og det bliver altså spændende, fordi en Tesla 3 er en elbil, og det er en 100% elbil. Det er ikke en hybrid, det er ikke en plug-in, nej, den kører 100% på strøm. At rejse på ferie med en elbil er jo lidt anderledes end at rejse på ferie med en almindelig bil, som vi kender dem i dag. Da vi jo skal køre ind og tanke el, og det tager jo længere tid end at tanke benzin eller diesel, så kræver det lidt mere planlægning. Så det bliver jo en lidt anden måde at rejse på, end vi er vant til. Så har vi sat os ind i bilen, og nu er vi klar til at køre. Og nu skal jeg taste ind i min navigator, hvor vi skal hen, og jeg har snydt lidt. Jeg har faktisk tastet ind på forhånd. Vi skal til Vejers Strand Camping. Og nu beregner den min rute. Det her er jo super smart, fordi det er jo faktisk en lille computer, der sidder her, der kan en masse ting. Sådan der, så har den beregnet min rute. Hov, det kom lige op med en lille advarsel her, og den siger jo, at jeg skal lade undervejs. Det, der er smart, det er jo, at det her er jo en Tesla 3 long range model. Det vil sige, at hvis jeg ikke havde noget på krogen, så kunne den her køre over 500 km på en opladning. Men da jeg det øjeblik, jeg satte noget på krogen af den her bil, så opdagede bilen, der var noget, og så gik den automatisk i camp mode. Det vil sige, at nu har den beregnet, at jeg har noget på krogen, så at den siger, at jeg kan ikke køre helt 500 km. Her kan jeg faktisk kun køre noget kortere end det. Der er 310 km, og vi skal lade undervejs. Det smarte er, at den her fortæller mig jo, hvornår jeg skal lade, og det fortæller mig også, hvor jeg kan lade undervejs. Og den guider mig hen til der, hvor jeg kan lade. Så det, jeg egentlig bare skal gøre nu, det er, at jeg skal sætte mig ind. Jeg skal bare trykke på speederen, og så kører vi afsted på tur. Der er en lille sjov ting, fordi når den går i camp mode, så deaktiverer den nogle af funktionerne, der er i bilen. Den her bil har jo 12 kameraer, mener, der er rundt omkring, som er en super sikkerhedsforanstaltning, når man kører, for at se, om du kommer for tæt på noget, eller om nogen kommer for tæt på dig, og den slags. Men det er jo ikke super smart, når man har noget på krogen, fordi så har den jo ideen om, at der er noget lige bag det en hele tiden. Så alle de kameraer, de sikkerhedsfunktioner, der er, vil blive påvirket, at der er noget på krogen, ja, de er altså blevet deaktiveret nu. Så nu er det bare tryk på speederen og køre derudad. Vi så kommer til Middelfart, og så skal vi faktisk have noget strøm på den her. Det er sådan en stik her. Og så lader vi jo nok en halv times tid eller sådan noget, selvom jeg ikke behøver at lade så meget. Så giver vi den lige lidt ekstra, så vi er sikre på at strøm, når vi kommer over til campingpladsen. Det, jeg står på nu, er Tesla Supercharging Station. Den er der faktisk 9 af rundt omkring i Danmark. Det smarte er her, at når du charger her, eller når du lader op her, så går det altså noget hurtigere, end hvis du bruger nogle af de andre. Det du gør, det er, at du har din app på din telefon, og der har du en konto, og der har du så tastet de forskellige betalingsoplysninger, som du skal bruge. Det man så tastet ind der. Når du så kommer hen til en chargingstation som her, ja, så kobler du altså bare til, og så sker betalingen helt automatisk via din app. Det er super smart. De fleste af de her supercharging-stationer kan du bare køre lige ind, ligesom på en almindelig tankstation. Men lige den her, den er lidt anderledes, som du kan se. Der skal man bare ind. Og så er vi også lige nødt til at stille vores kombicamp derovre. Men ved du hvad, det er altså ikke det store problem. Der er fin plads til lige at have den stående der, mens vi charger her. Når man skal lade sin Tesla op, så er det vigtigt at til hverdag, at man ikke lader den helt op, fordi det har batteriet bare ikke godt af i længden. Men når man skal på tur som nu, hvor vi skal på langtur, så er det altså godt at få så meget batterikraft på som muligt, så vi vælger, at vi fylder batteriet helt op. Det er jo så smart i systemet her, fordi du kan indstille
så hvor langt op den skal lades, så stopper den helt automatisk, når den når den grænse, som du har sat den til. Så til daglig drift, hvor du bare kører ud og handler og kører små ture, jamen så sæt den til 80%, så lader den altså ikke længere end dertil. Så nu hvor vi skal ud og køre rigtig langt, ja, så sætter vi den altså op til at lade 100%. Det var det. Så er vi så færdige med at lade. Og nu kan du se, at nu står den på 100%. Og vi har ladet for 100 og lige knap 131 kroner. Så må man sige, at det er noget billigere end at fylde en tank benzin på. Så nu skal vi bare over have fat i kombicampen, og så skal vi videre. Vi skulle til vej af stranden camping ved den jyske vestkyst. Vi holder meget af kysten langs Vesterhavet, og da vi ikke har været på den campingplads før, glædede vi os til at besøge pladsen. Drømmer du om at campere midt i den smukke danske natur, så skal du unde dig selv et besøg på Vej og Strand Camping. Campingpladsen ligger lidt nord for Blåvand og har en unik beliggenhed midt i klitterne ved Vesterhavet. Du kan faktisk komme til at ligge direkte i klitterne, da campingpladsen har flere enheder, der ligger i lommer i klitterne. På nogle af enhederne anbefaler de endda, at man har en firehjulstrækker, hvis man skal have en campingvogn derop. Der er pladser både med og uden strøm. Campingpladsen er ved at gennemgå en større renovering, og alle servicefaciliteter er ved at blive sat i stand. Der er også blevet bygget en helt ny servicebygning i foråret 2020. Campingpladsen har en legeplads, men den er næsten ikke nødvendig, da naturen i sig selv byder på verdens bedste legeplads. Børnene leger i klitterne, og på den måde får rørt sig rigtig godt. Der er et meget velassorteret supermarked på pladsen, med blandt andet frisk morgenbrød. Man behøver ikke at bestille morgenbrød, da der er bages løbende. Ellers kan man få de mest gængse dagligvarer, sodavand, øl, vand, vin og selvfølgelig både slik og is. Der er også et udvalg af friskvarer, frostvarer og mejeriprodukter. Skulle man have brug for en snack eller ikke gide at lave mad en aften, er der også en grillbar på campingpladsen. Hvis man vil have andet end hvad de tilbyder, ligger Vej og Strand By bare 10 minutters gang fra pladsen. Campingpladsen er en rigtig naturplads. Der er klitter på alle fire sider. Det er ikke den type campingplads, hvor der er en masse aktiviteter. Der er lagt op til, at man underholder sig selv. Men det er der også rig mulighed for med den unikke beliggenhed. Hvis ikke på pladsen, så på den nærliggende strand, hvor der er mulighed for alle mulige aktiviteter. Både at bade, flyve med drage eller bare at gå lange ture. Ikke langt fra campingpladsen, der ligger Vej og Strand By. Og det er en rigtig hyggelig lille by. Og det er en typisk klassisk ferieby, som I kan se her bagved. Der er en del restauranter og caféer, et lille lejeland. Et supermarked her, downtown, hvis man kan kalde det, og et enkelt supermarked udenfor. Så der er ikke det helt store, men det er nogle meget hyggelige byer, og man kan sidde på en restaurant og kigge ned på klitterne, så at man kan sagtens få nogle hyggelige timer til at gå her. Vej og Strand lever fuldt op til sit navn. Stranden er nemlig fantastisk. Hele vestkysten her er utrolig smuk på hver sin måde, uanset hvor man er på vestkysten. Her ved Vej og Strand er den jo også helt speciel. De her meget brede strande og klitterne, der er lige der, og du kan gå lige ned fra byen og gå ned til stranden her. Og en anden speciel ting er jo, at du, det her det der hedder en autostrand, så du må faktisk tage din bil, eller din campingvogn, eller din autocamper, eller din kombicamp med ned på stranden her. Selvfølgelig er der livredder, og når vejret er til det, så kan man også bade her. Der er nogen, der forsøger sig lidt med at soppe lidt, men lige i øjeblikket er vejret lidt specielt, og der er rigtig meget understrøm, så man skal passe lidt på. Stranden her indbyder jo til rigtig, rigtig mange ting. Når det er en varm, dejlig, lun sommerdag, så er der jo propfyldt med mennesker, der bader og solbader og hygger sig hernede. En dag som i dag, så er det lidt mere råt vejr, og så kan man se drager på stranden, for det er der også mulighed for hernede. Man kan sagtens flyve med drager her. Der er nemlig en rigtig god bred strand, og der er jo som regel en god vind her. Og hvis man kommer herned om aftenen, så kan der være den smukkeste solnedgang. Næsten uanset om det er en varm sommerdag, eller om det er en lidt sådan gusten dag. Så hvis man kigger ud af havet her, så kan man se en rigtig smuk solnedgang.
Når man har været ude hele dagen, så er det rart at komme hjem til et fortelt og en telefon, der bare fungerer. Der er masser af plads her i forteltet til at hygge, uanset om det er morgen, middag eller aften. Om aftenen her kan vi jo godt lide at sætte noget hyggelys på og sidde og få os et glas rødvin og sidde og hygge os og snakke sammen hele aften. Det synes vi er rigtig rart. Det er en god ting, at man kommer ind her, man kan lukke helt til. Det er lidt køligt udenfor i øjeblikket, og det blæser lidt, men der har vi altså vores varmeovn. Og da vi har strøm, så er det jo bare at sætte den til. Så er der altså hurtigt 20-25 grader inde, og så sidder man bare her og hygger. Vi har som sagt hygget lidt rundt omkring med lidt lyskæder og lidt lys. Det synes vi er rart. Vi sov godt i vores kombicamp. Det skyldes nok, at der er gjort meget for at opnå en god sovekomfort. Det sted, jeg er her, det er et rigtig vigtigt sted i kombicampen. Det er nemlig her, man sover, og det er her, man hviler ud efter en dag fuld af oplevelser. Og det, jeg rigtig godt kan lide ved kombicampen her, det er jo, at man har jo en separat soveafdeling, decideret. Jeg kalder det også mit walk-in-closet, fordi jeg bruger den her stang til at hænge tøj på, så det er en kombination af walk-in-closet og soveværelse, vi har her. Fordelen ved kombicampen er jo, at når du træder ud af sengen, så træder du faktisk ud på et fast gulv. Og det er også den her del af kombicampen, der kan slås op, uden at man har brug for pløkker eller noget af den slags. Så er man på vej sydpå og har brug for en hurtig stop and go på en campingplads, ja, så kan man altså nøjes med at slå den her afdeling af kombicampen op. Sæt en stol her, og så kan man altså sidde her og slappe af, inden man går i seng. Og der er lige en ting, jeg vil vise jer nemlig. Fordi lige præcis den version, jeg sidder i her, den har de her slå ud, eller slå op sofaer, hvis man kan kalde det det. Og det vil sige, at hvis man nu, lad os sige fire afsted, for der er plads til fire at sove her, så kan man lige slå den her sofa op her. Og så kan man altså sidde her og slappe af og hygge sig. Selvom man kun har den her del slået op, så får man altså rigtig god mulighed for lige at flade lidt, inden man skal sove. Men selvfølgelig, den her kan slås ud til at være en seng. Og jeg skal ikke kigge for meget, for det er alt mit rod, der er derinde. Vi har kun to år siden, så vi bruger det herinde til opbevaring, til nogle poser med tøj og diverse ting. Det kan den jo også bruges til. Men herinde ved siden af, det er faktisk der, vi sover. Og det er da ikke verdens største seng, det ved jeg godt, men man sover faktisk rigtig, rigtig godt her. Og så vil jeg også sige, at der er god luft og god udluftning, hvis man er sted, hvor det er varmt. Hvis det er køligt, ja, så kan man altså lyne den her til. Nu gider jeg ikke lyne den helt ned, men den kan faktisk lynes helt ned. Og så har man altså lukket godt til, så holder man lidt på varmen derinde. Men vi har nu sovet på nætter her, og vi har haft det der 10-15 grader om natten. Vi har ikke varme på om natten, og vi har på ingen måde haft problemer med at holde varmen. Det skal også lige siges, at nedenunder her, der er der altså god opbevaringsplads til alt ens harpengud. Lyset her er helt fantastisk nu, men hvis man gerne vil have endnu mere lys, så er der altså dem her i siderne, og dem er der to stykker af. Nu nøjes jeg med at åbne den ene. Nu ligger vi på en campingplads, hvor vi ligger lidt tæt, så vi gider egentlig ikke have dem åbne særlig meget. Men så har man altså de her kæmpe store vinduer her, man kan åbne og få masser af lys ind. Udover de vinduer, jeg viste jer her, så er der altså også vinduer her inde bagved altøjet her. Og der kan man altså også åbne op og få en masse lys ind. Hvis man gerne vil have lidt ekstra luft ind om natten, ja, så kan man enten åbne døren her. Det er måske lidt voldsomt, men det kan man gøre. Eller man kan rulle op her, hvor der er myggenet, både her. Men det er der altså også her. Så kan man få rigtig god luft ind i løbet af natten, uden at få alle insekterne ind. Om aftenen, når vi går i seng, så lukker vi helt til ude i forteltet. Men vi lukker altså også til et ekstra sted, og det er her. For hele den her, der er altså en dør, der kan lynes for her. Og det betyder også, at man holder lidt på varmen. At man lige får en separat soveafdeling her. Det betyder jo også, at hvis ikke hele familien har lyst til at gå i seng på samme tid, så kan man altså lukke til her og lige få lidt fred og ro og lidt privatliv herinde i sengen. Vi skulle have ladet vores Tesla op, og da der ikke var nogen kraftig ladestation i Vejer Strand by, kørte vi til Blåvand. Og da vi alligevel skulle købe ind og se en tilværdighed der, passede det fint, at vi kunne lade bilen samtidig. Nu er der de her 9 supercharger-stationer fra Tesla rundt omkring i hele Danmark. Men det er jo ikke alle steder, de er. Og nu står vi for eksempel i Blåvand, og der har vi altså ikke mulighed for at bruge en af Teslas egne stationer. Men du kan jo heldigvis bruge mange andre stationer. Nu står vi ved en Clever her. Så gik vi altså ind i feriecentret her og købte os noget strøm. Fik den her udleveret og scannede den her på maskinen. Og nu har vi så tager vi så en lille opladning. For vi skal nemlig køre videre i morgen. Og vi vil rigtig gerne være sikre på, at vi har strøm nok til at nå frem og opleve alle de ting, vi skal. Det her er så, hvad vi skal opleve i dag. Og selvfølgelig ikke i papirversion, men den rigtige version der. Og det vil sige, at jeg skal op ad alle de der trapper helt op til toppen. Og med min fantastiske form, så skal det nok blive godt.
Så nåede vi op på toppen af Blåvands Hugfyr, eller Blåvand Fyr, som det også hedder. Og ja, de der 177 trin, jeg kunne godt mærke, at jeg er i rigtig, rigtig dårlig form. Men nu har jeg fået luft, og nu vil jeg fortælle lidt om fyret her. Fyret her, det blev oprindeligt bygget i 1888, men ikke den version, som vi ser nu, en helt anden version. Men i år 1900 blev det så bygget den version, som vi står i her. Helt op til ca. 46, der kørte det jo på, ikke strøm, men på gammeldags maner med ild og det ene og det andet i fyret her. Men i 46, så blev det så elektrificeret, og den pære, der sidder derinde nu, den er på hele 1000 watt. Så man skal altså ikke stå heroppe, mens de tænder op for det der, for de har altså bare knald på det lys. Når man står heroppe i 39 meters højde, så har man altså en fantastisk udsigt over Blåvand og over strandene her. Du kan se, jeg ved ikke engang hvor mange kilometer, rigtig mange kilometer i alle retninger. Og på trods af, at alligevel er lidt diesel, så er det forbavsende klart hver i dag. Hjemme igen fra Blåvand var det blevet tid til aftensmad. At lave mad er ikke et problem i vores kombicamp. Der er nemlig et meget velfungerende køkken. Herude i forteltet har vi et af de ting, som jeg synes er et af de vigtigste steder her i kombikampen. Det er nemlig køkkenet. For det her køkken, det er overraskende stort og overraskende velfungerende, så betragtning af, at det her er altså bare en ting, der bliver pakket ned i en trailer. Der er stort set alt, hvad jeg skal bruge. Lige da jeg pakkede det hele ud, så var det jo kaos, fordi der stod det over det hele. Men når man først har fundet ud af de rette steder til tingene, som man selv synes er, så, jamen, så fungerer det altså rigtig, rigtig fint. Jeg har vask her med rindende vand. Dog kun koldt vand, men ved du hvad, det er faktisk rigeligt. Har jeg brug for varmt vand, så kan jeg også bruge mit gasblus her ved siden af. Og jeg har tre rigtig fine gasblus, hvor der er god plads til at lave mad. Eller koge vand til kaffe, eller hvis jeg lige har brug for noget varmt vand. En ting, jeg synes er rigtig smart med hensyn til vandet, det er jo, at vanddunken, den står i gaskassen. Og så er der altså ført slangen derfra og så hertil. Så jeg tager bare min vanddunk op og fylder den op. Ja, og så stiller jeg den i gaskassen. Og så har jeg så rindende vand her i køkkenet. Det synes jeg er en rigtig god ting. Den kører selvfølgelig på batteri, og det er så monteret her nedenunder. Vandet skal jo også ud igen. Og der har vi altså stillet en dunk herindunder. Ja, se der. Der er vores spildevand. Altså jeg ville have foretrukket at have den i den anden side, men det fungerer faktisk okay at have den stående der. Man skal bare lige sørge for, at man kan komme ind til den, så man kan tømme den selvfølgelig. Hvis vi kigger på køkkenbordspladsen her, så er der jo ikke voldsomt meget køkkenbordsplads, men der er jo faktisk lige så meget køkkenbordsplads, som der er i stort set enhver campingvogn. Det må man altså sige. Jeg har lidt arbejdsplads her, og bruger jeg ikke bluse, så har jeg jo pladsen her, og bruger jeg ikke vasken, så har jeg pladsen her. Jeg har et køleskab her, nu er jeg lige ved at bage brød, så jeg rykker lige den der. Jeg har min køleboks her, og den kan køre på gas og køre på strøm. Og det er også en praktisk ting, for så kan den altså også køre, mens at man kører med vognen. Her, det er jo ikke oceaner plads, men der er faktisk plads nok til, at man kan købe ind til et par dage og have mad til et par dage her. Og igen her, pladsen her kan jeg jo bruge som arbejdsplads, når jeg ikke bruger køleboksen eller skal ned i den. Jeg skal lige have den her herover, for den kommer varme op her. Så det er godt, når jeg skal mit brød her skal hæve. Herovenover så er der en hylde, og det er jo den, man bruger til at stille alle de der små ting, som man ellers ikke rigtig ved, hvor man skal gøre af. Og den bruger vi så her. Nu står det lidt hulter til bulter, men det gør det jo desværre tit nogle gange, når man er afsted. Men sådan er det. Den er funktionel. Og når man ikke bruger den, ja, så klapper man den. Eller når man kører, så klapper man den lige op. Så er den altså en del af låget her. Jeg har valgt at bruge den her, som jo er det låg, der klappes op foran her, fronten her. Den har jeg altså valgt at bruge til mine viskestykker og hænge her. Ja, ellers så vidste jeg ikke rigtigt, hvor jeg skulle gøre af dem. En ting, som jeg er smart i det nye køkken, der er kommet nu her, det er jo, at strømmen er blevet flyttet herop. Så man har altså strømstik her. Og det er jo altså også utrolig godt til både, at hvis man nu har en ekstra køleboks, det er der jo nogle mennesker, der har, eller man skal lade, eller ja, lamper, alt det, man nu skal bruge strøm til, så er det altså lige her. Og det er ret handy at have det her i køkkenet. Der er opbevaringsplads, ikke voldsomt meget, men der er noget i hvert fald her. Der er et skab herinde, som er et ret dybt skab. Det går altså helt herned. Og jeg har så valgt at stille mine ting på højkant derinde, men det er jo, hvad man selv synes. Man kan også selv montere en ekstra hylde, hvis man synes, det skulle være nødvendigt. Her har vi to skuffer, og de er faktisk ret gode. Der kan være meget i dem. Og jeg har sådan opdaget en lille hemmelig ting her. Fordi, se lige her. Hvis jeg tager den her ud, ikke? Så har jeg altså et lille hemmelig rum derindunder, hvor jeg kan have endnu flere ting, hvis det skulle være nødvendigt. Og der er to store skuffer her, og så er der tre mindre skuffer her. Blandt andet en dedikeret bestikskuffe. Og så to skuffer til lidt af hvert forskellige køkkengrej der. Alt i alt er det et utroligt velfungerende køkken. Og så har det jo den kæmpe fordel, at når man er på farten, så kan man også bruge det. Der er én ting, vi virkelig havde set frem til at se, da vi nu alligevel var ved Vejers Strand. Nemlig Tirpitz-museet.
I dag skal vi ind og se Tirpitz-museet her, og jeg har glædet mig rigtig længe til at komme ind og se det her museum. Jeg har blevet fortalt om, hvor fantastisk spændende det er. Og det er altså også utroligt, hvis du kigger på det her. Det er bunkeren her. Den blev opført under 2. verdenskrig af tyskerne. Og museet omhandler blandt andet den bunker, men ikke kun det. Rigtig, rigtig, rigtig meget mere også. Den omhandler blandt andet alt det liv, der foregår på Vestkysten og har foregået på Vestkysten op igennem tiden. En ting, jeg synes er dybt fascinerende, den måde, som museet er bygget ind i naturen på. For hvis vi kigger her, så kan man altså ikke se, at der er et kæmpestort museum her bagved. De har ligesom udnyttet et hul i fredningsloven. Normalt må man jo ikke bygge noget i klitområdet her, som er fredet. Men fordi at den klit, der ligger der, den var ikke naturligt skabt, men var kunstigt skabt, så måtte man faktisk godt bygge noget der. Og det var jo tyskerne, der skabte den i sin tid, da de skulle have den kæmpestore kanon op i bunkeren her. Så man udnyttede det lille hul, der var i loven, og fik bygget det her fantastiske museum. Og arkitektonisk er det jo helt specielt, fordi man kan jo ikke se nærmest, at der er en bygning her. Som kunstneren, som arkitekten sagde, som har bygget det, ligesom en bakketop, du trykker på den, bup, og så kommer der en masse godt op. Og det er det, jeg forventer mig af det museum her. Hvis jeg bare går mellem de to pæle derhen, og så de næste, kan jeg gå trygt i det hvide sand, helt ned til havet, uden at være bange. Her på Tirpitz-museet er der en specialudstilling i øjeblikket omkring miner og minefeltet ved Vestkysten. Og må man sige, det er altså virkelig en barsk omgang, fordi der er jo, det er jo en forfærdelig historie, for at sige det mildt. Man kommer ind, og man kan se, hvordan minerne virker. Man kan prøve at stille sig på et minefelt, og så fornemme, hvor meget der egentlig, eller hvor lidt der egentlig skal til, for at en mine springer. Man kan manøvre sig igennem et minefelt her, hvis man ønsker det, og prøve at finde ud af, jamen, hvor skal man egentlig træde, for at undgå, at den her mine springer i luften. Man kan se historier om, om de forfærdelige ting, der er sket med de her folk, der er blevet sprængt i luften af miner, hvor der er nogen, der er blevet såret. Nogle er jo selvfølgelig blevet, undskyld, jeg siger det, sprængt i 1000 stykker. Andre har mistet en arm, et ben, en skulder. Så det er virkelig en barsk oplevelse, det her. Heldigvis har de også tænkt på børn og børnefamilier, så at de rigtig barske ting, de er i en højde, så at de små børn faktisk ikke kan se det. Men hele historien her er jo utrolig barsk, men også rigtig, rigtig spændende. Som sagt, så er det en interaktiv udstilling, hvor at man kan få en masse indtryk og en masse information. Den her er rigtig god at have med rundt. Det er sådan en audioguide, man har med. Så putter man den her hen imod sådan en lille plade, og så kan man altså høre en historie, bare ved at stå her. Og historien er ikke særlig lang. De varer måske 30 sekunder, 45 sekunder. Og så får man altså en fortælling og noget insight-viden omkring, hvordan det var at leve i de her forhold. Som sagt, så er det en interaktiv udstilling, så du kan prøve alt fra at stå på et minefelt, man manøvrerer rundt, som jeg sagde her, eller du kan prøve at rydde miner. Der er simpelthen en sandkasse, hvor du kan prøve at stå med en pind, og så se, om du kan finde minerne. Og jeg er så glad for, at i dag, at de ikke springer i luften, men puha, det kan ikke have været sjovt dengang. Herinde i udstillingen Et Her af Beton har vi historien om, hvordan bunkerne blandt andet påvirkede det daglige liv for dem, der boede her på Vestkysten. Og man må sige, at det var jo forfærdeligt for nogle af de mennesker, der boede her, for de blev forvist fra deres hjem, for nu skulle der bygges bunker. Det kan godt være, de fik et nyt hus et andet sted, men de var jo vant til at bo her. Det her var jo deres liv, det var deres hjem, og højst sandsynligt havde de jo bygget deres hus selv med deres hænder. Og det blev bare revet ned, og så skulle de bare flytte. Og der er nogle virkelig, når du bruger den her audioguide her og tager nogle af de punkter, der er rundt omkring, så får du virkelig et rigtig godt indblik i, hvordan det var at være, for eksempel være barn dengang, at se flyene komme ind, at tyskerne lige pludselig invaderede din baghave eller din forhave, og hvordan hele ens liv bare blev reddet fra hinanden, hvor man var vant til at lege i klitterne og have det sjovt, og lige pludselig, ja, så var der altså bare slut med det. En anden ting, her ser man også rent praktisk omkring, hvordan det foregik med bunkerne, og hvordan de blev bygget, og hvorfor de var bygget, som de var. Og alt det får man rigtig god information om herinde. En af de udstillinger, der er her på Tirpitz, handler om havets guld. Og havets guld, ja, det kender vi jo rigtig godt til her i Skandinavien og i Danmark. Det er nemlig rav. Rav er jo ikke en ædelsten som sådan, men det er jo et fantastisk materiale til at lave smykker af, for eksempel. Men smykker er jo ikke det eneste, der er blevet lavet af rav igennem tiderne. Der er rigtig mange forskellige ting. Hvis man kigger rundt i udstillingen her, så får man et rigtig, rigtig godt indblik i, hvad det handler om, hvad ravet handler om, hvordan at det bliver produceret, hvis man kan kalde det det, fordi det er jo naturen, der producerer rav.
Man får indblik i, hvordan det er fascination af rave, hvordan folk de sådan jagter det nærmest 365 dage om året for at finde det helt perfekte ravestykke. Samtidig så er det jo et helt unikt materiale, for hver evig eneste klump af rav er jo helt speciel. Og du kan kigge på den, holde den op mod lyset, der kan være en flue i, der kan være en myg i. Så du skal bare lige tænke på, at den her flue og den her myg, den er altså rigtig mange, mange millioner år gammel. Det er ikke lige i forgårs, at den landede i det her harpiks, som så bliver til rav senere hen. Her på museet kan du få lidt baggrundshistorie på filmen Jurassic Park, den første af dem. Der handler det jo om, at de finder et stykke rav, hvor der er en myg i, som har stukket en dinosaurus lige før den blev fanget i det her harpiks, som så senere hen bliver til rav. Og her på museet kan du jo så finde ud af, om den historie faktisk holder vand. En af de ting, der er rigtig vigtige her på museet, det er jo de informationer og de historier, man får undervejs. Og der er det super godt med den her audioguide. Man kan enten vælge at sætte sine egne hovedtelefoner til her, eller man kan bare køre den hen og så holde den op til øret og lytte på den måde her. Det er ens eget valg. Men brug den endelig meget aktivt, fordi der er så mange gode historier rundt omkring. Det ser ud som om folk render rundt og taler i mobiltelefon. Det gør de ikke. De lytter bare til en god historie. Her i Tirpitz-museet er der en udstilling, der hedder Den skjulte vestkyst. Fordi rigtig mange mennesker forbinder jo vestkysten af Danmark med feriesteder, campingpladser, sommerhuse og den slags. Men vestkysten her har jo en rigtig, rigtig lang historie. Faktisk helt tilbage til mammuternes tid er der historie her. Vestkysten er jo en ting, der er under forandring hele tiden. Og det har det været helt tilbage fra mammuternes tid. Der er en utrolig spændende historie, som bliver fortalt inde i det rum her, der hedder Den skjulte vestkyst. Og ved sådan cirka hver halve time, så er der det her helt fantastiske multimedieshow, og der bør man altså gå herind og se det. Det varer sådan cirka 6 minutter, men det er 100% 6 minutter værd. Virkelig spændende og virkelig fascinerende. Her i det rum her kan du se alt fra mammuternes tid, historien helt tilbage til dertil, til hvordan tingene har forændret sig op igennem tiden, til smuglerlejet, der lå, som var langt uden for landets lov og rige, hvor at man kunne handle uden at betale 12 til kongen, og alt det er også med i historien herinde i rummet. Og selvfølgelig er der jo stadig historien om den barske vestkyst, fordi vestkysten er jo et barskt område. Det ligger ud til Nordsøen, og der kommer også noget hver en gang imellem, som gør, at det er helt specielt at leve her på vestkysten. Rummet her fortæller også historien om redningsaktioner, om den her redningsbåd, jeg sidder her, som faktisk ikke kunne synke. Den fortæller historier om skibsforlis og hvordan at menneskerne herude, de er blevet påvirket af den her natur og det sted, hvor de har boet igennem mange hundrede år. I slutningen af krigen besluttede tyskerne sig for at bygge to bunkere her på vestkysten. Og det var nordbunkeren, som ligger lidt væk herfra, og sydbunkeren, som vi står i nu. Det var meningen, at de her to bunkere, de skulle have nogle kæmpe kanoner, der kunne skyde 55 km ud i Nordsøen, og på den måde forsvare vestkysten her. Men de nåede aldrig rigtig at blive færdige med dem. Kanonerne nåede ikke frem, faktisk. Man kan sige, at de nåede stort set at blive færdige med at bygge bunkerne, men de nåede aldrig at komme i drift. Formålet med kanonstillingerne her var jo at forhindre, at de allierede styrker kom i land her på vestkysten og angreb tyskerne. Men heldigvis så nåede de aldrig at blive færdige, men bygningerne står her stadigvæk, eller bunkerne står her stadigvæk, og det er kæmpe bunker. Det er 3,5 meter tykke betonvægge, vi står i her. Faktisk er det sådan, så at de danske ingeniørtropper forsøgte efter krigen at springe det her i luften, for at tænke, at de ville gerne jævne det med jorden og få det væk, men de var nødt til at opgive. Det kunne simpelthen ikke lade sig gøre. Bygningerne her er bygget, eller bunkerne her er bygget, så de kan modstå 1 tons bombe. Det er altså rigtig, rigtig meget sprængstof. Men ja, de står her stadigvæk. Og det er jo dybt fascinerende at gå rundt og kigge på, og læse historien og høre historierne med den her audioguide, og gå rundt og lytte og så høre, hvad der egentlig skulle have været der, og hvordan man får visualiseret de forskellige ting. Man må danne sine egne billeder selvfølgelig, men det er faktisk ikke svært, for man får fortalt en rigtig god historie. Når man har været inde og se museet, så er der en super fin tur, så hvor man går fra sydbunkeren her og museet ud til nordbunkeren. Og det burde man virkelig undre sig selv. Det er en de der 300 meter eller sådan noget, så det er ikke så frygtelig langt, men det er jo en super smuk tur igennem klitterne. Når man skal herud, så er det godt at lige spørge receptionen, hvor den ligger, i hvilken retning den ligger, fordi den ligger jo gemt her i klitterne, og det kan jo være lidt svært at se, hvor den er henne. Men hey, den er lige her. Nu er vi kommet frem til nordbunkeren, og ja, det tager under 5 minutter at gå herud. Lang tid tager det ikke. Man skal selvfølgelig være klar over, at det er lidt kuperet terræn, så et par gode sko, gummisko eller den slags, det er helt klart at foretrække.
Det sjove er jo, at nordbunkeren her, den blev jo faktisk mere komplet bygget færdig, end hvad sydbunkeren gjorde. Men heldigvis så nåede de jo ikke at putte kanonerne på her heller, og det var en god ting. Grunden til, at sydbunkeren er museum og ikke nordbunkeren, er, at der er mange flere muligheder for parkering tæt på sydbunkeren, end der er her på nordbunkeren. Nu har vi været inde og se Tirpitzmuseet, og vi har været ude på nordbunkeren og gået igennem klitterne derud. Jeg må sige, at det er en fantastisk oplevelse, det her. Helt stor. En af de største museumsoplevelser, jeg i hvert fald har haft. Og jeg vil sige, husk at tage praktiske sko på, før jeg går ud igennem der. Ja, det er jo klitter, så højhældet er nok ikke dem, man skal have på. Man skal sætte mange timer af. Vi kom klokken 12, og klokken er nu 4:30. Så vi har faktisk brugt det meste af en dag her på at kigge på det her museum. Men der er altså også utrolig spændende og rigtig meget information. Det kan helt klart anbefales. Vi skulle videre op nordpå gennem Jylland. Men da det nu alligevel var en dejlig sommerdag, så valgte vi at lave kørekaffen et lidt anderledes sted. Når man er tur med en kombicamp, så det er jo super fedt. Man kan stort set komme frem alle vejene. Nu er vi kørt ned på stranden her på Vejers Strand, og her må man nemlig gerne køre ned med biler. Og vi tænkte faktisk, at vi lige ville tage en kop kaffe her på stranden i det her skønne, dejlige sommervejr. Og så er det jo dejligt, at man kan bruge sit kombicamp-køkken undervejs. Det er bare lige klappe op og klappe ned. Nu har jeg jo pakket den til tur, så jeg har lige nogle ting liggende her. Men så er det altså bare åbnet mit gasplus. Find min kæde. Og så sæt vand over. Det er også dejligt, at vandet det virker undervejs, når man er afsted her. Og det gør mit gasplus ved siden af også. Det gode ved kombikampen her er jo, at den kan bruges, når man er på farten. Og alt er til at komme til. Skufferen her er til at komme til. Skabene er til at komme til. Og køleskabet også til at komme til. Det synes jeg altså er en rigtig praktisk ting. Men nu må det vand godt snart koge, så jeg kan få noget kaffe. Når man kører ned på de her autostrande, så skal man altså ikke være bekymret, fordi de der køreveje, der er, de er altså meget, meget faste. Og man skal bare holde sig til de her faste områder. Så kan selv en bil som Teslaen, som jo er rigtig sportsvognsagtig og er lidt lav, så kan den sagtens komme ned på stranden også. Først vil jeg starte med at sige, prøv lige at bruge jeres ører. Prøv lige at lytte. Den støjer stort set ikke, den her bil. Der er jo ikke noget motorstøj i den her bil, i kraft af, at den kører på batteri. Samtidig så er friktionen mod vejen heller ikke særlig voldsom, men det er faktisk det eneste, man hører, det er gadestøjen eller vejstøjen, hvis man kan sige det sådan. Den har super køreegenskaber. Kombicampen ligger bagved, og jeg mærker slet ikke, den er der faktisk. Og det er også det, der er så super ved at køre med en kombicamp, det er jo, at den er jo ikke særlig stor, og den vejer ikke særlig meget, så den kan jo trækkes af stort set alle biler. Og man kan sige, at den her elbil, den fungerer super godt. Den her Tesla, den har fungeret rigtig godt som campingtrækker. De lange ture, vi har kørt på, men også på lidt kortere ture, har den også været rigtig fin. Og det eneste, man skal passe på, ja, man skal lige huske, at man har noget på krogen. Fordi man kan altså desværre nemt komme til at glemme det, da man slet ikke mærker, at der ligger noget bagpå. Vi er taget til Nibe Camping Sølyst her, fordi at vi skal til en fest heroppe lørdag aften. Men udover at vi skal til en fest, så er det jo en fantastisk campingplads, og det er jo et fantastisk område. Vi har været så heldige, at vi har fået en enhed lige til første parket her ned til Limfjorden. Og her er jo så smukt det ligge. Vi sidder herinde med vores store åbne vinduesparti lige pt. Og kigger ud over fjorden, og kan bare sidde timevis og bare kigge ud over fjorden. Kigge på lyset, kigge på solen, kigge på dyrelivet. Det er helt fantastisk. Campingpladsen her, den er meget speciel, fordi vi er kommet her igennem de sidste, jeg vil tro, 10 år efterhånden. Og vi bliver ved med at vende tilbage til den her campingplads, fordi den har noget helt unikt og noget helt specielt. Og egentlig, når du kigger på den, så er den ikke noget særligt, hvis man skal sige det sådan, men den har alt, hvad vi har brug for. Den har nogle rigtig gode enheder, den har et fantastisk, sødt og hyggeligt og rart værtspar, og den ligger tæt på Nibe der, den ligger tæt på Aalborg, bare 20 km den vej, og så har den den mest fantastiske, smukke beliggenhed lige ned til Limfjorden. Campingpladsen her igennem de sidste 10 år, hvor vi er kommet her, har altid været pæn og ren. Alle faciliteterne har altid været i tip-top stand, og
Der er super fine badeforhold og super fine køkkenforhold på hele campingpladsen. Samtidig så hvis du har en vandhund eller du har små børn, så er der altså både et fint lille udendørs badeland og der er en fin legeplads. Så hele familien kan faktisk boltre sig her på campingpladsen. Campingpladsen tilbyder selvfølgelig også andet end bare campingenheder. Den har masser af fine hytter. Den har et lille cafeteria, der ligger udenfor, som ikke er deres, men det ligger tæt på, lige ved siden af faktisk, campingpladsen her. Og der er rigtig fine faciliteter for hele familien. En af de vigtige ting, når man er afsted på ferie, det er jo at være sammen. Og det er jo at være sammen som familie. Og det her fortelt, som vi kalder opholdsrummet her i kombicampen, det fungerer altså rigtig godt som samlingssted. Fordi der er rigtig god plads til et stort bord. Vi er kun to, så vores bord er ikke så stort. Men vi har faktisk prøvet at sidde 10 mennesker i sådan et fortelt her. Og det kan faktisk godt lade sig gøre. Så vender man det hele om og sidder den vej, vil jeg så sige. Samtidig så er det jo også et godt sted, fordi man kan sidde her og hygge, børnene kan sidde og spille spil eller sidde og tegne, og så kan mor og far altså stå i køkkenet herover og lave mad samtidig, eller far kan stå ude ved grillen. Ja, det er jo som man nu selv vil have det. Køkkenet her, det fungerer jo også som en skænk, hvis man kan sige det sådan. Hvis man sidder og er færdig med at lave mad, så kan man altså, som vi har, lidt hyggelys stående herover, så giver det altså en rigtig god stemning her i forteltet. Der har jo rigtig god plads her i forteltet, og vi har f.eks. et bord stående over hjørnet med nogle lamper. Vi kunne sagtens have et skab stående her, hvis vi havde lyst til det. Der er rigtig god plads her i forteltet. Den store fordel ved det her fortelt er jo også, at det kan bruges uanset hvordan vejret er. Lige i dag så er der været så sådan fra sin mellemting side, det er lidt køligt, men det er stadig fint vejr udenfor, så vi har valgt at have den ene side åben her. Skulle det være køligt, jamen så kan vi altså bare lyne den her ned, og så har vi stadigvæk rigtig god plads herinde. Hvis det skulle være en bragende solskinsdag med 25 grader, så kan vi faktisk vælge at tage alle siderne fra. Både siden her i den her side, siden herover. Og hele fronten kan faktisk tages af, og så fungerer det som et solsejl. Skulle man have brug for læ fra den ene eller den anden side, ja, så kan det man altså nøjes med kun at lyne fronten her af, og så har man altså stadigvæk læ fra den ene eller enten den anden side. Så der er altså rigtig mange muligheder til at tilpasse det her fortelt til lige præcis, hvordan vejret er eller ens behov. I den her kombicamp er der et utal af muligheder for lys ind. Her i vores soveafdeling er der masser af vinduer. Vi vælger så som regel lige at have dem lukket til, for vi gider ikke, at folk kigger på at sove eller kigger på at klæde om herinde. Men der er rigtig mange muligheder for at få lys ind. Og nogle gange så bruger man jo den her sektion helt alene, hvor man bare har to stole og et bord stående, fordi det er den, der kan slås rigtig hurtigt op, sådan på under 2 minutter. Så er det den, man er afsted i. Og der er det jo dejligt at kunne åbne vinduerne. Og nu vil jeg lige vise jer, hvordan. Som I kan se nu, så kommer der jo rigtig, rigtig meget lys ind. Man kan jo sagtens ligge her og kigge ud på havet, hvis man vender den vej. Eller man kan have to stole og et bord stående, hvor man kan sidde og hygge sig om aftenen. Og stadigvæk få lys ind, og stadigvæk kigge ud. Om dagen er det jo rigtig dejligt at få en masse lys ind. Og man vil jo gerne have så meget lys som muligt, så længe som overhovedet muligt. Det er jo fantastisk skønt at sidde her i forteltet i løbet af dagen, eller i de tidlige aftentimer, og kigge ud på lyset eller solnedgangen. Men når det så bliver aften, og det bliver mørkt udenfor, så vil man jo også gerne kunne lukke af, så at ikke alle kan kigge ind. Fordi det er jo sådan, når at det bliver mørkt udenfor og lyst indenfor, ja, så kan man altså kigge rigtig meget ind. Men når lyset er væk udenfor, så er det jo også rart at kunne lukke til. Og det kan vi faktisk her. Vi kan faktisk lukke fuldstændig til, hvis vi ønsker det. Det gør jo også noget for at holde for varmen. Her lyner vi til her. Så er der jo velcro for neden. Så er der faktisk lukket helt til. Og det kan vi også i fronten, og det kan vi også i den anden side. Det er også ret en gang imellem at have lys ind, især om morgenen, når man vågner. Den her oppe kan du faktisk lade være, som den er. Og så har du alt det nederste lukket til, og så har du altså lys ind her, uden at folk kan komme og kigge ind. Om sommeren, uanset om du er i Danmark eller Italien, så kan det altså blive rigtig varmt om natten og om morgenen. Og så er det rart at kunne få noget luft ind der, hvor man ligger og sover. I den her sovekabine, så er det altså muligt. Der er et myggenet nede for enden her, hvor I kan se, at der er et gardin på den ene side, og på den anden side, så er der sådan en flap, man kan åbne op. Man kan også lukke den helt til, hvis man ikke vil have så meget luft. Men vi har også valgt at sætte den bøjle i, der er, og så kommer der altså godt med luft ind. Og skulle man om morgenen føle, at man får lidt for lidt luft ind, ja, så kan man altså vælge at rulle det der gardin op, og så får man ekstra meget luft ind. Fordelen er, der er myggenet, så man får ikke alle de der grimme insekter ind. Så man kan sove rimelig meget fred og ro. Myggenet, det er der også her. For det er jo ikke det eneste sted, man har lyst til luft. Over det hele har man jo brug for at få luft ind. Og det er der også her. Og der er myggenet her. Og der er myggenet her. Og her.
Ja, der er rigtig mange muligheder for udluftning i hele den her kombicamp. Når man er på campingferie, kommer man ofte ud for at skulle køre lange stræk. Og med 80 km i timen kan det tage lang tid. Derfor er kørekomforten afgørende for, om man kommer relativt frisk frem eller er træt og udslidt. En Tesla er ikke nogen billig bil, og det kan mærkes på kørekomforten. Den er simpelthen noget af det bedste, vi til dato har oplevet. Når man kommer ind i den her Tesla 3, så bliver man mødt med den her store skærm, som faktisk ligner en tablet, hvad det nok også er. Og nu sætter jeg mig ind, og den passer ikke særlig godt til mig nu. Men nu har jeg jo indstillet en masse ting på forhånd, så nu trykker jeg på mit navn her på skærmen. Sådan. Så er den indstillet til de indstillinger, som jeg har sat den til, og hvordan jeg synes, det er behageligt, når jeg kører. Og man må sige, at man sidder rigtig behageligt i den her bil. Et super behageligt rat her med kontroller til alt muligt, alt efter hvad du vælger herovre. Så er det mulighed for at bruge de her kontroller. Så det man kan kalde det multikontroller. Samtidig så er det meget behagelige sæder. Det er det her kunstlæder, men man sidder altså rigtig godt i dem. Jeg har ikke følt på noget som helst tidspunkt, på trods af at jeg har siddet i sædet i både 3 og 4 timer, følt, at det blev fugtigt eller ubehageligt. Det har været rigtig, rigtig gode sæder at sidde i hele vejen herop. Selvfølgelig er der klimaanlæg og alle de ting. Og det, der er specielt med det her klimaanlæg, normalt er man jo vant til de her dyser, som sidder alle mulige steder rundt i bilen. Her kommer der altså ind her i en behagelig strøm, så man sidder i det her. Ja, det er aircondition, som man kender det fra et rum med aircondition. Det er ikke bare en bil. Og der er masser af opbevaringsplads rundt omkring. Mulighed for at oplade din mobiltelefon selvfølgelig. Selvfølgelig kopholder. Og så er der god plads til 2 mennesker. Og der er god plads til 3 mennesker, 4 mennesker og endda 5 mennesker. Og det vil jeg lige vise jer herom bag. Jeg skal lige have den her sat i park. Sådan. Nu har jeg sat mig ind på bagsædet her, og som man kan se, så er der altså rigtig god benplads her. Og jeg sidder selvfølgelig bag føreren, som er mig, som jo ikke er den største person i verden, men er alligevel 1,70 meter. Og jeg kan jo vise jer det ved at sætte mig i midten også. Og der er altså også god benplads. Og det er Bjarne, der sidder der, og som I kan se, ja, så er der altså også god benplads her. Der er selvfølgelig seler til 3 personer her bagi, og en ting detalje, som jeg synes er værd at bemærke, det er den måde, som den tredje seles holder her, den sidder hernede, så man behøver altså ikke at sidde på den på samme måde, som man gør i rigtig mange steder. Den er pænt fældet ned i sædet. Der er selvfølgelig USB-stik, så man kan lade sine mobiltelefoner, når man sidder, eller tablets, når man sidder her bag i også. Og samtidig så skal man også lige lægge mærke til de her små ikoner, der er her. Fordi det betyder altså, at den er forberedt til børnesædet også. Hvis man kun sidder 2 personer eller 1 person her på bagsædet, så er der altså den her midterkonsol, man lige kan slå ned. Så har man et godt armlæn og selvfølgelig kopholder. Også når det gælder plads til ens bagage, er Tesla 3 godt med. Når vi er stadig i en teltvogn, så har vi selvfølgelig rigtig meget opbevaringsplads inde i selve kombikampen. Men der er jo altså også begrænset med opbevaringsplads, alt andet lige. Så er det jo godt at have en bil med et stort bagagerum. Og der har vi den her Tesla faktisk overraskende meget, taget betragtning af, at ja, det er en bil, hvor jeg kalder en sportsvogn. Stort, stort bagagerum her. Som I kan se, så er der altså meget, meget dybt herinde. Ja, jeg kan ikke nå ind i bunden. Det er jo også det, der er. Et lille hemmelige rum hernede. Så det er faktisk bagagerum i 2 etager. Det er jo ikke det største rum dernede, men det er super fint til de der ting, man ikke skal bruge hele tiden. Det kan altså ligge dernede. Så jeg vil råde dig til, lad ikke dine ladekabler ligge dernede, hvis det er, at du skal bruge dem undervejs. Ha' dem et sted, hvor der er let tilgængeligt. Der er også mulighed for at klappe bagsæderne ned, hvis man har brug for ekstra bagageplads. Men det dur selvfølgelig kun, hvis du er 2 personer. Men hånden på hjertet, der er overraskende meget bagageplads i den her Tesla. Med hensyn til opladningskablerne, så er det her jo en elbil, og en 100% elbil. Så der er god plads her foran til alle dine opladningskabler. Der er jo ikke nogen motor på samme måde, som der er en bil, som man kender dem. Det var så slut på Nibe. Desværre skulle vi pakke ned i regnvejr. Det var lidt ærgerligt, men heldigvis så kan man jo bare slå den op og tørre den. Vores tur er sådan set næsten slut, men vi har lige et par ting, vi skal opleve på vejen hjem. Lige
lige bag ved mig heroppe på højen har vi Troldkirken, som er landets største langdyse. Og en langdyse, det er sådan set en samling af sten. Men den er ret speciel, fordi den har et lille savn omkring sig, som er lidt sjov. Og savnet siger, at troldene over på den anden side af Limfjorden, de var trætte af at høre på kirkeklokkerne her, så de kastede en kæmpe stor sten for at ramme kirkeklokkerne, for at fjerne den der lyd af kirkeklokker, det ikke kunne lide. De kunne så ikke kaste så langt, så den strandede lige heroppe. Der er også et savn, der siger, at der sker mystiske ting på alle tider af døgnet derop, og det er som blevet sådan et lidt okult sted, hvis man kan kalde det det. Men uanset hvad, så er det spændende at se, og den ligger jo fantastisk smukt her på højen her, med udsigt over den smukke danske natur. Og jeg er sikker på, at dine børn vil synes, det var rigtig sjovt at se. Der ligger 47 sten rundt, og den store sten, der ligger oppe på toppen, den skulle altså veje sådan en 6-7-8 ton, så det er altså nogle rimelig store sten, der ligger. En ting, der er fantastisk med at køre med det træk her, og det kan I jo se her, vi fylder jo egentlig ikke særlig meget. Nu ligger vi ud på, eller vi kørt ud på sådan en grusvej her, virkelig ud på landet, og hvor den her trold kirke ligger. Og se her, vi kan jo sagtens holde ind og se ting undervejs. Nu er vi næsten hjemme, ikke helt hjemme endnu. Vi skal lige have en ekstra ladning her, før vi kan komme hjem. Men vores tur er ved at være slut, og det har været en rigtig, rigtig fantastisk tur. Jeg må indrømme, at jeg er jo gået lidt hen og blevet forelsket her i løbet af ugen, fordi det er mig, der har kørt det meste af tiden. Og så er der mig, der sidder bag rattet i den her, og det har altså været en super, super fed bil at køre. Den har så mange funktioner, den kan så mange ting, utrolig mange ting, og der er mange knapper at trykke på den her skærm. Det er ikke det, vi har gjort så meget i. Vi har selvfølgelig prøvet nogle af tingene, men vi har også skulle fokusere på den her som campingtrækker, hvordan det var at have noget på krogen og køre rundt med en kombicamp på. Og det vil jeg sige, det har altså fungeret super godt. Jeg har stort set ikke mærket, at jeg har haft den på krogen, og vi har drønet derudad, og det eneste er, at man skal passe på, fordi den er jo lynhurtig, den her. Det er altså 0-100 på omkring 3,5 sekunder. Det er en lidt anden måde at tage på camping på. Du skal planlægge dine pauser på en anden måde. Med en benzin eller en dieselbil, der tager det 5 minutter at tanke. Du kører ind, og så fylder du på, og så kører du videre med det samme. Selvom du bruger Tesla Supercharger, ja, så tager det altså omkring 40 minutter at få ladet den op, så man kan køre videre. Men på den anden side har vi faktisk nyt de pauser på en anden måde, end vi ville have gjort, hvis vi bare var inde på en tankstation. Vi har gået en tur, vi har spist en is, vi har spist frokost, så vi har altså brugt den tid, hvor vi lader, har vi brugt til at slappe af og lige få skuldrene ned, så vi så var friske og klare til at køre videre efter cirka 40 minutter. Det skal siges, du behøver ikke holde pauser hele tiden. Vi har altså kørt cirka 300 km på den sidste opladning her, altså fra Randers og her til Slagelse, hvor vi står nu. Så man kan køre rigtig langt med noget på krogen med den her Tesla. Med hensyn til pris og hvor meget det koster at lade, så kan vi jo ikke sige præcis, hvor meget det koster endnu, fordi at vi er i gang med den sidste ladning her. Men kig med her til sidst, og der kommer et skilt, hvor det hele står.